Hallo meqqat. Ullum tissimpaa aqqarngalni sapaataavo. Tassalu adventip sapaataa pingajoralu. Ajuns adventskrans ikikkakku. Nej, kusanna. Pingasu nanerut ullum ikippakka. Kisiannilu juuleruffaarupyumi pingasungorneru. Allatu taak ulloqarani. Ullumisussappe. Ullum juuleruffaarupyum Froholmi Anton ilagalu flunkaliumukassaa. Tau ilimagaango nutaanik skuusiniutilleraa ippassammigo telegrafonim qallortilluni skuun aappaaka tassimagami. Tassam takuakkatakka. Kisianni takussavat Jens Peter Bussi sussavator ilaasun sissiukkam qimassavai. Hei dummiattaa. Uwe. Kukkuraattua. Tän kukkutuna. Pas nu på, Anton. Ja, mor. Så. Anton, fars støvler. Ja, mor. Dag Vera. Dag Vera. Lille Knud. Dag, Emma. Goddag, Græs. Hvordan går det? Jo, og du? Jeg vil håbe, der er plads i bussen i dag. Ja, bare han nu ikke kommer for sent. Jeg skal lige prøve at sætte den her. Kan du ikke tage de her kolde oven i vagnen? Ja. Så det lugter. Ja, lad os høre de billetter. Ja, heri. Så. Ja. 2 til Flunkelev retur. Og Flunkelev øre. Hvor har dog lugter af sild i dag. Ja. 1 til Flunkelev. Ja, retur. Og så passer I butikken. Ja, så kan vi vist godt tage. Lad os lige se, at klart op. Prøv at alle på plads. Så kan vi prøve at føre dem. Afgang! Farvel. God tur. Okay. Så sid dog stille, Anton. Vi kører jo snart, ikke? Ja, mor. Men det er så hårdt at sidde på de her sildekasser. Det var også dumt, at vi glemte det gamle tæppe. Så kan han sidde på det, så hans bukser ikke bliver så fedtede. Ikke, Anton? Jo, mor. Hvor de sild dog lugter.
Hvorfor sætter Jens Peter Bus dem herind? Han siger, at de griser sådan i hans nye lastbil. Kører vi ikke snart? Der er helt stille. Hør selv. Mærkeligt. Næh, der skulle være nogle meget fine tilbud i Flunkelev Storkøbscenter. 375 røde pølser uden farve for kun 600 kroner. Fantastisk. Hvorfor kører vi ikke? Anton, kig efter, hvorfor vi ikke kører. Ja, mor. Jeg har også hørt, at man kan få en halv ko udskåret for 1200 kroner. I plastikpose. Fantastisk. Og juletræer. Anton, så kig dog efter, hvorfor vi ikke kører. Juletræer af plastik, der ikke drysser. Hvad siger du? Fantastisk. Ingen nåle, der skal fejes op bagefter. Det er nu meget nemmere. Hvorfor kører vi ikke? Anton. Jeg kan ikke komme ud. Døren er gået i baglås. Hvad for noget? Jeg tror, bussen har tabt os. Jeg tror, han er kørt. Jamen, hvordan kommer vi så ud? Vi må råbe om hjælp. Hjælp! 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 Og så ønsker jeg mig en hel masse forskellige møbler til dukstuen. Og skrækblade. Og uhyggelige bøger. Og en kattekilling. Hvad skal den hedde? Mons. Og et nyt halstørklæde. Og en hue, der matcher. Hvad er masser? Det er, når det passer sammen. Hvordan passer sammen? Hold nu mund med det pjat, Knud. Okay. Jeg ønsker mig i hvert tilfælde ikke skrækblade. Gisp. Jeg ville dø, hvis jeg læste dem. Jeg ønsker mig et marsvin. Og så skal det hedde Rikke, for det er så pænt. Og perler til at lave perlekrans af. Vil I høre, hvad jeg ønsker mig? Sig det bare. Okay. Jeg ønsker mig en papegøje og en sønæse til at lege med. Der er ikke noget, der hedder sønæsser. Det hedder hønæsser. Jo, der er. Nej, der er ikke. Din hønæse. Gussen har selv sagt det. Hønæse. Hønæse. Læg op grønt, skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og en blæk, en blæk kan du få. Dreng Rune, læg op grønt, skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og en blæk, en blæk kan du få. Dreng Rune, læg op grønt, skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og en blæk, en blæk kan du få. Dreng Rune. Kartofler i en sæk, og et blæk, en blæk kan du få. For en krone, lækker bræk, skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og et blæk, en blæk kan du få. For en krone. Så nogle tøser. Selvfølgelig er der synligheder til, det har Gusen selv sagt. Hvis bare jeg mødte nogle støvnisser, så kunne jeg vise dem. Nej, de skulle slet ikke have lov til at se sønisserne. Nej, sådan nogle tøser. Adgang forbudt for tøser og skifter. Ja, det er nemlig rigtigt, Mary. Sådan nogle tøser. Goddag, Mary. Adgang forbudt for tøser. Let brise fra Syres 2-3 skifter og daglås. Dag, lille Knud. Det var et hårdt arbejde. 36 supertanker og 54 containerskibe på en halv time. Goddag, far. Mary, let brise fra Syres 2-3 skifter. God tilførsel af villinger og pigmar. Skifter adgang forbudt for tøser. Jeg tror, Mary trænger til en lille luftetur. Nå, de kalder på mig. God vind, Mary. Røg makraller, hele hestepærer, vind fra sydøst, 4-5 skifter. Kom så, Mary, så går vi en tur. En tur, Mary, skifter hele hestepærer, 4-5. Ved du, hvad de kalder mig? Kaptajn Hestepærer, røg makraller, Nej, de kalder mig hønæse.
De siger, der ikke er noget, der hedder sønæser. Sønæser, Marø, 4-5 skifter. Og når Gusen nu selv siger det, så er der sønæser. Sønæser, 4-5 sønæser, skifter. Nej, der er mange sønæser, Marø. Mange sønæser, mange hestepærer, pikvar, rødspætter, hvileafsætning, hjelm, skifter, storm fra sydøst. Hvorfor det er sådan nogle dumme tøser? Adgang forbudt for tøser, hjælp, sønæser, skifter, lytter. Nej, Marø, du skal ikke være bange for sønæser. De gør ikke noget. Det siger Gusen. Lille hund, hjælp. Sønæser, Marø. Jamen, der holder bussen. Er I ikke kørt? Skulle I ikke med færgen til Flunkelerøre? Luk op dit skværehoved. Hjælp! Hvad skal vi dog gøre? Men hvorfor ser I derinde, hvis I ikke skal med færgen? Hjælp, sønæser, hele hestepærer. Jeg kan altså ikke høre, hvad I siger, når jeg råber sådan. Luk op dit skværehoved. Hele skværehoved og kaptajn hestepærer. Det er okay. Jeg kan ikke lukke den op. Så gør et eller andet. Det er okay. Hvad skal vi gøre, mamma? Hele skvalderhovedet og 4-5 skifter. Skal du så ikke have nye sko, Anton? Skynd dig! Det er okay. 44 var han nu. 44? Jeg henter 44. Anton, jeg henter 44. Skynd dig! Ja, skynd dig, lille Knud. Det er okay. Kom, Mari. Vi løber over til HH. Hele hestepærer. Bare 44 er der. 44. Sig koden. Hvem er det? Hvad siger du? Hvem er det? Det hørte jeg godt. Men det, du sagde lige før, hvem er det? Jeg sagde, sig koden. Nå, okay. Sig koden. Du skal sige, hvem er det? Hvem er det? Knud. Nå, nej. Det er sørøver Olsens sorte kat. Kom ind. Jeg skal ikke ind. Hvorfor banker du så på? Fordi du skal ud. Du skal hjælpe med at lukke bussen op. Luk bussen op? Ja, de sidder alle sammen derinde, og Anton siger, jeg er et skvaderhoved. Men jeg kan ikke få døren op. Det er da mærkeligt. Bliv her, Magda. Hvad er i vejen? Døren er gået baglås. Skynd dig at lukke den op. Der lugter sådan en sild herinde. Baglås? Lad mig se. Jeg har vist et godt søm her. Sådan. Og så... Sådan. I våre ungdomsdage, der skiltes du og jeg. Tak skal du have, Jonas. Og var det dejligt at være ude i den friske luft igen. Ja. Hvad med en lille kop? Jo tak, det ville være rart. Kom, Anton. Jeg vil lege med de andre. Ikke i din far, Mr. Holms gummistøvler. Du taber dem bare. Jeg går med. Må jeg få en sodavand? Ja. Næh, forstår du, Græs. Det, der er det gode ved deres polske agurker, det er... Knud! Marø! Kom, Mari. Jeg tror, din far skal ud og låse igen. Hvad med en kop 3-4? Skifter Marø, frisk brise fra sydøst, gode fangster på Snebæk Banke. Hvis vi ringer til busselskabet, så de ved, at vi skal med i morgen. For jeg synes altså, det er en mærkelig måde. Ja, det kan man da ikke komme udenom andet nat. Og jeg også. Hvad for noget, Knud? Få en sodavand. Nu går vi ind i stormfuglen, og så giver jeg en kop til alle. Men det gør ikke noget, for vi begge går. Og tak for den lille kop. Tak for sodavand. Det smagte dejligt. Jeg vil hellere have haft en rød. Hold mund! Det er okay.
Så ses vi i morgen igen, Emma. På gensyn. Ja. Jeg ønsker mig også en hundevalg, og den skal hedde Skipper. Hej. Jens Peter Bus ilaasussahalui qanu aalisaarsunnittiga. Qanu aam bussim tibissaf. Tussamuunammin aalisakka taakkua assartuassani. Lestersuarmin ikinagit bussin ikisaramigi. Inui akorngan tanu lestersualila. Asaqqammeramiu kusanarpallaaqimmangu inui akornan ilisarami. La erlitta. Illum. Qau eqqisisimaalaariarta. Eqqisisimaa. Tassam aam inui angerlarsimaffimin imma inimanarp eqqisillut sapaatisiortullumi. Qa ammartaata kusu imma eqqisisimaarutissatsin peqavuttorta. Ullum pingitsuarnan imaaqassa. Illa takusalartis. Tingelingeling, tingelingeling, nissimap nulia, kainigilittoqa, silarsua tamavia, apillarlugu, uffalusaniani, nissimarsua, pingualiorluni, ilungersoqa, meqqat makkorsi, nalallusia, nissima portukani, payusamarpasi, qamuteqqanik qarlortaatinik pamserarsuarnilluun illiasartunik tingelingeling tingelingeling aputit nakkaasuut ulloriasaappuut sorlumi orpimmut pinnersatissaa yuullimi qalillimmat qiimaanarseqaa tunissuutisiassallu pissanganaqaat nissimangua nalattuvunga qimuttuitsuaqqanik payularinga nukartaralumi qimmiaqqamik nayagalusukutsinik payulariyu meraqat yullerassa nallaqayammat qimmatigat
Anakut isarferat, onnartaler sorpasimigat. Tamapatorkortatat, juseriarpat pisanganat. Anangu atangulu, pisuaritiusakami.